Jeg hedder Martin. Her på sitet, der kan I følge min video deroppe, og følge sig lidt med, hvad jeg laver, når det ikke er så meget musik, men mere bare slapper fuldstændig af. Ellers så kan I skrive min gæstbog, så kan jeg se, om jeg lige kan nå at skrive lidt i min blog, og ellers så kan I deltage i konkurrencer. Eller ikke mindst, så købe min nye single, Doren. Og den holder, så den burde I tage at købe. Ha' det godt, I gør.